Det her, det var hotelværelset i San Francisco, som kun lige er en hurtig overnatning. Ja, vi har allerede råbet. Vi nåede simpelthen ikke at filme i går aftes, for vi gik lige i brædderne. Det var 2 værelser, ikke noget vi har bedt om. Så Thomas har sovet herinde, fordi han snorker, og det var vigtigt. Uhørt, siger han. Jeg har sovet der. Men stor fin værelse. Jeg nåede ikke engang at tjekke udsigten. Jeg tror aldrig, jeg faldt så hurtigt i søvn før. Ikke særlig spændende. Det er noget af nogle skyer, der er her. Hold da. Har du ikke taget sele på? Nej, vi skal bare hen og spise. Nu skal vi... Ja, det er jo det hotel, vi har sovet på. Nu skal vi ind og have noget morgenmad, inden dagens oplevelser starter. Hvad var det nu, den hed, den der skov, vi skulle ud i? Woods. Noget med nogle kæmpe træer. Det var sgu da noget af en bås. Round bås. Og efter en lille tur i buffeten, så fandt jeg noget kartofler, bacon, æg, frugt, brød, juice. Har du fået waffles? Ja. Spændende vej. Ui. Meget spændende. Det er sindssygt. Ubetinget vigepligt. Absolut umuligt at se noget som helst. Og tågen er så tyk, så det føles som om det næsten regner. Så er vi ved indgangen til Moore Woods. Moore Woods. Så lad os se, hvad der er derinde. Jeg går ud fra, der er træer. Ja. Sådan. Kan du ikke køre mig rundt i den? Så er vi klar. Jeg skal køre Dorte rundt. Hun er træt efter weekenden. Ja. Det har stået et par dage, det her. Det er vildt. I know. I'm like, I have pictures of it. That's on the side of the house. Anyway, so the milkweed's there and the guys, and so I think it needs a screen over it maybe so the birds don't eat it. Cheers, buddy. Thank you. I'll be walking also. Thanks, Wanda. Yeah, that's serious, Trina. Vi ved godt, Dorte er lille, men nu er hun rigtig, rigtig lille. Det er helt enormt så stort her. Meget, meget smukke. Hvad har du fået øje på? Vi har fundet noget mystisk afføring. And I can see it's from a hippos. There's a lot of hippos here. Yes. Hvad laver du? Det er ikke noget for dig, eller? Hvorfor? Chocolate chip cookies. Der er ikke noget billede, der kan vise, hvor wow.
This string is dedicated to Clifford P. Bro nummer 3. Rimelig imponerende. Prøv at stille dig derinde. Ja. Nej, det må man ikke. Vi har ikke set nogen aber endnu. Ja, du er der. Okay. You are the monkey. Ro. Total ro. Så skal du tisse til Hansen. Så er det lidt tid til en quick lunch på, hvad var det hed, hvor vi sidder? Chipotle. Og jeg spiser jo som sædvanlig bare min diætmad. Ja, det er godt med dig. Altså, det ser virkelig lækkert ud. Sådan noget helt mørt kød. Og så var der også lidt chips. Jeg arbejder på at få nogle ferier, jeg kender. Hvad laver du? Jeg har fået for meget tid. Stærkt. Pivskid. Har vi søen. Så er vi ankommet til Lake Tahoe på værelse. Det er sgu da meget fint værelse. Det er totalt vinter. Jeg ved ikke, om vi kan åbne det lort her. Men se lige udsigten. Sådan. Lige over til søen. Mega cool. Pissekoldt. Her 7-8 grader. Meget, meget koldt. Men det er sat med et massiv tv. Den er på størrelse med en computerskærm. For helvede, mand. I den afstand her, det kan jeg sgu da ikke se. Sikke et massivt træningscenter der. Hold nu op. Wow. Altså poolområdet. Jeg går ud fra vandet, det er lidt opvarmet. Men er så varmt, så det ryger. Det regner. Og det er koldt. Og så lige en lille portion aftensmad. Man går ikke sulten i sengen. Nej, det gør man fandme ikke.